Venner, du lige godt efter, du kan stadig nå at forudbestille min helt nye malerbog inde på min hjemmeside mikkeltriashop.dk Der er kun ca. 50 tilbage, så hvis du gerne vil nå at sikre dig en, så skynd dig ind på min hjemmeside Det er jo også ligge i beskrivelsen og forudbestille en i dag Sig lige videre til mor og, far. og alle der forudbestiller får altså en autograf med i den, når den bliver sendt Men husk nu, der er ca. 50 tilbage, så den bliver måske udsolgt i dag Jeg møder en levende landsby i Minecraft Ja, I hørt rigtigt, det er simpelthen en landsby, der er levende og som snakker med mig og alt muligt Så så er lige for at se hele videoen igennem, fordi det er faktisk Rigtig sindssygt Og venner de næste 5, der subscriber på den her kanal Dem subscriber jeg er tilbage til Så skynd dig lige at subscribe Og så bare en den anden video hmm, Hvordan skal du se ud Supermax? Altså hvordan skal de kostume være? Det er simpelthen fordi At mig og Max er blevet super Og jeg hedder Super Mikkel Og det der det er Supermax Og jeg er lige ved at designe Max' kostume Og jeg synes jo faktisk det kunne være ret fedt Hvis han havde sådan en grøn kostyme på Med blå horn og grønne takker hernede Og sådan noget muligt Men jeg ved det ikke rigtigt Så... Ja, det, det, kan godt være, at det bare er sådan der, det bliver. Ja, det, det tror jeg simpelthen. Men ved du hvad, der? Jeg har lige hørt, at uh, postfisken har bakket uh, banket på. Og det er simpelthen den der blæksprutte der, som er postmand. Så goddag, postfisk, postmand, blæksprutte. Men uh, mig og Supermax, vi er simpelthen bosat os hernede under vandet, sådan, så vi har en hemmelig lokation. Fordi vi kan da lige hurtigt prøve at uh, komme op på land her. Sådan der så er det ikke særlig tydeligt, at der er noget dernede. Vel, altså, kun hvis man kigger selvfølgelig. Men det, det er, det mit kostume, og jeg er Super Og øh, jeg synes, det er lige hurtigt, at vi skal kigge på, hvad der er i min postkasse. Fordi jeg øh, er, er jo som sagt superhelt. Og jeg venter jo sådan set bare på, at der er nogen, der tager fat i mig og øh, har brug for hjælp. Så lad os lige læse her. Hjælp, Super -mikkel. Min landsby er blevet levende og ond. Hjælp. Vent, hvad? Oj, den har jeg så ikke lige hørt før, må jeg godt nok sige. Øh, lad os lige hurtigt læse næste her. Hvad er den næste opgave? Hej Super Mikkel. jeg har brug for hjælp Jeg havde en prut som kæledyr i et glas Men der var der er nogen, der har stjålet min prut Hjælp, hilsen Emil. Ej, det mener du simpelthen ikke, Emil Det mener du simpelthen ikke Altså, hvordan finder du altid de steder, hvor jeg bor Og jeg gider ikke at hjælpe dig med At finde din prut igen Altså, nu håber jeg heller ikke, det er Emil den sidste her Okay, hvad står der? Der er brug for dig, Super Mikkel Der er en landsby, der er blevet levende og spiser alt, der kommer i nærheden Skynd dig der... at kigge på det det er tæt på hvor du bor Jeg har lavet Eller jeg har lagt et rødt spor Der hen skynder. What Okay så det er det samme som den første Åbenbart en eller anden landsby Der er blevet levende Øh uh, Supermax du bliver nok lige nødt til at blive her Fordi jeg har ikke dit kostyme klar endnu Så du er sådan Ja yeah, I don't know uh, Lad os lige hurtigt se Skal jeg have min supervinger med ej, jeg, jeg, tror, jeg kører ud, fordi ellers så bliver jeg nok opdaget for hurtigt. Så der, men vi skal i hvert fald op på min jetski, det er helt sikkert. Ej, nej, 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 venner. Altså, en landsby, der er blevet levende. Der har jeg altså aldrig nogensinde oplevet som Super Mikkel før. Men øh, inden vi tager derhen. Oh, okay, det må være det derovre, der er sporet, tænker jeg. Det røde derovre. Ja, okay. Så kan vi sagtens tage min jetski. Men jeg tænker, inden vi tager derhen, venner, så vil jeg lige hurtigt sige øh, og spørge jer, om I har en god dag derude. Altså, øh. og så smid også lige et like på den der video, ikke også? Det tager to sekunder. Prøv lige at se, om vi kan gøre det på to sekunder, så er I ret seje, okay? Og øh, ja, lad os lige se. Jeg tror faktisk, Ja, okay, den har faktisk ikke særlig meget benzin på Jeg tror, vi bliver nødt til lige at tanke den op, inden vi kører afsted Sådan der Vi tanker lige hurtigt med jetski op da, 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 da. Sådan der Det der, det må faktisk være rigeligt Okay, det var næsten også alt, hvad jeg havde Ej, nu skal jeg til at fylde den her op med benzin Men eh, lad os lige hurtigt se i gang Okay, den har rimelig meget nu Men vi bliver nok nødt til lige hurtigt at smide den i vandet Prøv at se, hvor stærk jeg er Uah, Sådan der, godt Og så skal vi bare op på jetski Og så skal vi bare afsted uh -huh. Sådan der, okay så følger vi bare sporet og tænker, at der er første spor. Det er simpelthen til noget rødt noget, og der er andet spor. Inden det går fuldstændig amok lige om lidt i videoen, så vil jeg lige nævne dagens subscriber. Og i dag der er det Jane, som skriver, jeg er mega meget din fan, Mikkel, og mega, mega fedt. <gørød> det, det, synes jeg er fedt. Og velkommen til den her lille hyggelige familie. Husk du hvis du derude, der sidder og ser med, ikke? også hvis du også godt kunne tænke dig at øh, få et shout ligesom Jane, og være med i den her hyggelige familie, så skal du bare subscribe, og det er helt gratis at gøre. Så skynd dig. Vent, jeg kommer lige tak om noget, venner. Jeg kommer simpelthen lige tak om noget, og der er et tredje spor, og der er også et spor der. Okay, men jeg holder lige til siden her, så der. Fordi øh, jeg ved ikke hvornår vi kommer hen til landsby Der er også spurgt derovre Men jeg har jo ikke rigtig noget med mig Som jeg kan bekæmpe en levende landsby med Altså jeg har guldabler Det er fordi det er det jeg simpelthen lever af jeg lever af guldabler, men jeg tænkte selvfølgelig lige, at vi bliver nødt til lige at skaffe os et svær, inden vi møder den levende by. Fordi vi ved simpelthen ikke, hvad det er, vi kommer op imod. Og øh, et svær, det kan jo sådan set bare være et træsvær. Altså mere behøves vi ikke. Bare, bare lige det et eller andet til. At vi kan beskytte os med Så øh, ja, vi gør bare lige sådan der Og så laver vi et crafting table og placerer det Og så laver vi da bare lige to pinde Fire pinde hedder det Og sådan der, så har vi allerede et venner Godt, okay Så kan vi hoppe videre på vores jetski Og så videre efter sporet Ej, nej, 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 jeg håber virkelig ikke At det her det, øh, bliver for meget Altså jeg, jeg har jo ellers et godt ryg som supermikkel Jeg plejer at kunne klare alt så det at jeg skal op imod en levende landsby nu Det øh, er lidt noget nyt Men øh, lad os bare prøve at øh, Ja, gå derhen af Eller sejle derhen af Og det ser ud til at vi ikke rigtig kan komme længere her Så vi bliver nødt til lige at parkere den her Sådan der Og så tror jeg at vi skal stille og roligt næste set på det Fordi, okay, nej, vent, vent Der er noget træ der Vent, der er noget træ Er det landsbyen? Der er i hvert fald noget landsby lige forude Ej, nej, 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 nej Men den ser ikke sådan levende ud der. Oh, ej, hvad er det der? Vent op, hvad er det derovre? Så I hvad det var? Ej, det... Okay, nu begynder solen også at gå ned Jeg tror simpelthen lige, at jeg hopper ind i den grønne der overnatter til næste dag Fordi, ja, det ligner ikke, at det er noget småt noget, jeg skal tage op i imod Hold nu, helt kartoffel, mand Så der op i grønnen, og så overnatter jeg lige her lidt Så er det blevet dag Prøv at se her engang, venner Og nu synes jeg så bare, at vi skal fortsætte langsomt hen mod landsbyen Meget langsomt Vi kan nu hurtigt gå den her vej op, så vi har et godt overblik for jeg aner simpelthen ikke, hvad det er for noget Okay, vi kan gå herover Ej, okay, jeg skulle lige have Max med Så havde jeg lige en venn, han kunne snakke med der Hvis vi kigger herfra Okay, what? Det ser vildt ud Og det ligner, at alle huse er forbundet Til det der i midten der Som ligner utrolig meget Emil Hvorfor gør det egentlig det? Hvorfor ligner det? Det er ikke en af Emils planer, det der, vel? Det håber jeg virkelig ikke Men det er en eller anden årsag, så er det her hus ikke forbundet Så det kunne jo være, at vi lige kunne gemme os i det hus og jeg ved simpelthen ikke, om jeg tør at gå ind i nogle af de andre hus, der, er, der er forbundet. Ja, okay, vi gemmer os herinde. Så der. Godt, der er heller ikke nogen hjemmesæt ud til. Nej, der er der ikke. Vent, der er en kist. Okay. Hvad sker der lige for det? Der er godt nok bare primes ud over det hele. What? Nå, men dem tager jeg ikke, fordi jeg, jeg kan ikke lige have prime lige nu, men jeg kunne godt have æbler sådan ganske almindelig mad. Godt. Okay. Så, Super Mikkel, du skal have lagt en plan. Du skal have lagt en plan, Super Mikkel. Hvad gør vi her? Hvad gør vi her? Skal, skal vi, bare, skal vi bare konfrontere byen? Bare, <laughs> bare konfrontere byen og bare snakke med den? Kan vi vide, vi kan snakke med byen? Ej, skal vi prøve det? Ej, okay, okay. Så tror jeg, vi skal gå derned på stien, og så bare gå hen til det der sted derovre. Er det hjernen, der er deroppe? Okay, ja, ved hvad, venner? Jeg tror simpelthen, at, uh, at vi bare uh, går hen til byen og, uh, og konfronterer den og snakker med den. Da-da-da, da da så nærmer vi os, sådan der. Uh, okay, jeg tror lige, vi skal op lige op under her. H -h -h -h, hvad uh, hvad er det, der sker her? Nu mm, kommer der mere mad nu? Hva, hvad er hvad? du, min lille fine ven? Jeg, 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 jeg er altså ikke mad. Men, men altså, hvis, hvis jeg var mad, <laughs> så vil jeg sikkert smage af, af en lækker flødebolle. Mm. <giver> nej, du smager smage mega ulækkert. Ba, nej, nej okay, det går da ikke særlig godt, det her. Øh, jeg ved ikke. Øh, ej, okay, der fik jeg lige en kæmpe chok. Okay, vi gemmer os lige herovre. Altså, det går da ikke særlig godt med at konfrontere landsby der. Det, virker til, at den er så lidt ond på en eller anden måde. Gør det ikke det? Eller hvad? Altså, hvordan, hvordan skal jeg gøre det her? Skal jeg bare snakke med byen igen, eller hvad? Ved, ved hvad, venner? Jeg bliver nødt til at sige, at det er mig, der er supermikkel, og jeg er kommet for at redde det hele. Ikke? Også? Jeg er simpelthen kommet fra og sætte det der, så langt væk igen, at, øh, ja, at, bare væk med dig, også, ved du hvad, nu konfronterer vi det igen, sådan der, så kommer vi bare herover, sådan der, nå, ved du hvad, hva', det er altså, jeg, jeg er Super og jeg er kommet for at, øh, stoppe dig, tror jeg, tror jeg nok, det kan du jo ikke, ved du hvad, jeg spiser dig bare, nej, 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 ah, hvad sker der, ah, hvad, er der sket, hvor, hvor, øh, hvad, Anton? Hvad? Uh, hej, hej, med dig? Snakker du også, eller hvad? Okay, du snakker ikke. H -h -h -h, hvor er jeg henne? Altså, nej. Nej, altså, du har simpelthen ikke tisset i den eneste seng, der er herinde. Det har du simpelthen ikke. Lad være med at kigge på mig. Ja, tak. Det har du simpelthen ikke. Hvor er jeg henne? Nå, ej, ej, venner. Jeg er selvfølgelig en af de der hus der, som er connected til... Ej, nej, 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 nej. Altså, vi bliver nødt til at gøre et eller andet, jo. Altså, vi, vi er jo blevet spist begge to, så. Så altså gider du godt Det er ikke et særligt stort hus værd i lige nu ikke også? Og så skal du ikke gå så tæt på mig hele tiden Vi, Der er sikkerhedsafstand okay Du bliver der og jeg bliver her Er du med? Godt Dygtig Anton Lad os lige kigge os rundt omkring Altså ud over til sin seng Hvad er der? Nå ja, der er selvfølgelig en kiste der Hvad? O okay der, Anton Nu fortalte jeg dig at du skal blive stået derovre Kan jeg dog så gå derovre igen det er, mig, det er mig, der er super mækkelig godt. Du skal... Det, gider du så? Og okay, ved du hvad? Jeg tror simpelthen bare, at jeg benytter det her til T Hvilket jo egentlig er ret smart Fordi så kan det være, at vi kan springe os ud Men, Øh, Anson, så gør jeg bare lige sådan der da, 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 da. Beklager, Anson Sådan der, og så, øh, laver jeg lige en knap ud af det der Ved, ved du hvad? Det kan godt være, at 1 til det er nok Så gør vi sådan der, og, øh, Ja, så beskytter jeg mig, mig selv med det her Sådan der, godt Tæt, sådan der <laughs> Forvel, Anson Oh my god, virker det her, virker det her? det virkede. Yes, og alt er død. yes, så der, så der. Oh my god, oh my god. Nej, du kan lære det. Haha, ha. jeg kommer tilbage efter dig. Haha. Ha, ha. Oh nej, nej, så der. Uh. Oh, my god. Okay, vi står faktisk fri fra den levende landsby. Men hvordan, øh, hvordan klarer jeg den? Hvor, hvordan klarer jeg den levende landsby, venner? Hvordan gør jeg det? Vent. det ved jeg da. Jeg har jo lige gjort det. To sekunder venner, så vender jeg lige tilbage <laughs> Venner prøv at se hvad jeg er tilbage med Jeg er vendt tilbage med TNT Og øh, nu er det bare lige vigtigt at vi gør det Mens at den ikke lige opdager det, hvad det? Sådan der hvad, hvad laver du? Hvad laver du? Øh, der, der sker ikke noget Åh oh, nej, du kommer jeg til at afsløre mig selv Der sker ikke noget Åh uh, oh, nej, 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 nej Væk Mikkel Væk Mikkel Stop. Stop. Okay, vi gør lige sådan der Sådan der, okay Og så tror jeg, jeg simpelthen bare at vi skal rundt og øh, Eller vi connecter dem lige hurtigt Sådan der Okay, den tog ikke engang skade. Den tog ikke engang skade, venner. Det er jo forfærdeligt, det der. Nu har jeg simpelthen placeret CT over det hele, og vi mangler bare lige at tænde for det lige her. Så vi gør bare sådan der, og boom, sådan der. Okay, så kan vi lige hoppe derover og øh, holde udgik her, simpelthen. Nej, hvor det godt. Nej, hvor det godt. Så der. Oh my god, venner, jeg tror det her, det virker. Jeg tror det virker. Okay, lad os bare lige følge med her. Oh my god. Venner, jeg har den i luften. Jeg har det der i midten i luften, plus alle huse. Hvilket betyder, at... Hvilket betyder, at jeg har sprunget et helt landsby i luften. At det er jo ikke særlig godt. Det var jo sikkert bare da den dag i midten, jeg skulle springe i luften. okay, det var ikke en særlig... Men der er, jo... der er stadig det der hus. Ja, jeg har ikke sprunget et helt landsby i luften. <laughs> okay, det var ikke en særlig god dag for Supermikkel det her. Uh, ja, husk at tjekke min mail på det øverste hvor man stadig kan forudbestille min malerbog, og der er kun cirka 50 tilbage. Så øh, hvis I godt kunne tænke jer en, så skynd jeg lige at sige til morfar, og far, og I skal nok forudbestille den i dag inde på min hjemmeside mikkeltræshop.dk Det er det også i beskrivelsen, og øh, ja, så ses vi bare i videoen i morgen. Hej hej!